Optagelse 1. Værsgo! Velkommen til vores film om koordinatsystemet. Her er koordinatsystem. Optagelse 2. Værsgo! Velkommen til vores film om koordinatsystemet. Heja! Optagelse 4. Værsgo! Jeg vil nu vise jer, hvad en kvadrant er. Det her, hele den her firkant, er en kvadrant. Heja! Optagelse 5. Værsgo! Jeg vil nu vise jer, hvordan man indsætter punkterne på koordinatsystem. Vi starter med 4,6, så går vi herud, finder 4. Så går vi op og finder 6'eren, og så er det her. Se lige der, så har vi indsættet det første punkt. Så nu vil vi tage det næste punkt. Minus 5,6. Så går vi herned. Så går vi herhen. Finder minus 5. Og så går vi op. Ding, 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 ding. Og finder 6. Og så har vi punktet minus 5,6. Og så tager vi det næste punkt. Minus 6, minus 4. Så går vi herhen til minus 6. Så går vi ned til minus 4. Og så har vi også et nyt punkt. Og så det sidste punkt. Minus 3,7. Så går vi her. Hen til minus 3. Og så går vi op til 7. Det var, hvordan man indsætter punkter i koordinatsystemet. Og produceret af Jeppe Møller Sørensen. Er du klar? Ja. Heja, landkrabber. Nu vil jeg vise jer, hvad der er x- og y-punktet. Her har vi y-punktet. Her har vi x-punktet. Heja!